Det er mørkt udenfor. Det regner, og det er februar. Og det er som om, der mangler et eller andet. Og jeg tror godt, vi alle sammen ved, hvad det er. Det der kan vi ikke have med. Kan vi da? Det lyder af helvede til. Jamen det fortæller jo noget om fællesskab og naboskab og alt det Roskilde, det som handler om. Okay, vi tager den.